Kronprins Frederik blev forleden indlagt og opereret for en diskusprolaps. Og kronprinsesse Mary overtager nu alle hans opgaver. Læs alt om udfordringerne for vores seje kronprinspar i denne uges udgave af Billedbladet. Hvor du også kan høre, hvad dronningen siger om Frederik og hans operation. Du får også din store guide til årets Vild med Dans. Med alt det, du skal vide om de nye par, værterne og dommerne. Og så tager vi dig med til et fantastisk bryllup i Frederiksborg Slotskirke, hvor yndige Claudia Rix sagde ja til sin store kærlighed, skuespilleren Pelle Emil Hepskov. Og du får selvfølgelig også Danmarks bedste tv-blad. Med alt det, du skal vide om efterårets mange nye tv-premierer. God læselyst, god fornøjelse og ikke mindst god bedring til kronprins Frederik fra Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.